intermittent fasting. Det er du. Før i tiden, da jeg var yngre, så ville jeg bulke op i en periode, så ville jeg ligne en flødebold i fjæset. Det er dummi, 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 dummi. Så ville jeg korte ned i noget tid og miste en masse muskelmasse. Hvis du gerne vil blive fucking shredded, hvis mavefittet, hvis du gerne vil leve længere, hvis du gerne vil være en æstetik, som kvinder smuler over, når du tager din t-shirt af. Hvis du hele året rundt vil være lean, men samtidig gain muskelmasse, så intermittent fasting. Intermittent fasting, kort sagt. Første 6 timer, når du står op, drikker du vand til kaffe. Her er det key, at du ikke indtager nogen kalorier. Du bliver langt mere produktiv, og det gør du, fordi at når du ikke indtager mad, så kommer din krop i en slags overlevelsestilstand. Hvad så, hvis jeg bliver sulten under min fasting? Ja. Det er de 4 ting, du har brug for under fasting. Kaffe giver dig masser af energi, mental fokus, super værktøj, sætter også din forbrænding op og har en masse health benefits. Vand med brus har den egenskab, at det fjerner din sult. Glimrende værktøj til, når du skal intermittent faste. På min 5. time, altså når jeg har stået op, der spiser jeg et æble, og det gør jeg, fordi at jeg har brug for noget energi, jeg har brug for noget, der er let optageligt.